Jeg kan fortælle jer en lille sandfændig historie. Det kan godt være, at jeg har fortalt den før nogen af jer. Jeg var nede i by, og så gik det sådan en ældre dame med en kæmpe stor af de her sort affaldssækker. Kender I dem? Og der var hul i, og der røg 100 kroner, så jeg lå af. Så kunne se, der stod en politibetjent. Han kiggede lidt efter det, og så standsede han hende, og så sagde han, undskyld fru, er de klar over, at der er hul i deres plastikpose? Nå, der er det hun ikke set. Hvor kommer alle de penge fra, så han så? Det skal sige dig, sagde hun, at bo op bag ved stadion. Og om søndagen, når fodboldkamp, så kommer alle mandfolket ind i min hav og vil tisse. Og så gik jeg ud med en saks, og så jeg til dem, 100 kroner eller klippe. Okay, sagde han så, det er det, alle penge er kommet fra. Ja, og du har 2 sække fulde. Nej, den anden sæk, det er ikke penge, det er den, jeg ikke vil betale. Det er lidt uhyggeligt. Sikkert opjat. Det var næsten sandt. Musikken, hvis jeg må, det er den næste. Hvis jeg må, vil jeg kysse din mund, og jeg tror, du giver mig lov. Skal jeg gå, nej, det visker du kun, i den store stille skov. Der er en, som siger os nu, svar nu bare ja, lille du. Hvis jeg må, vil jeg kysse din mund, under månen, gul og rund. Hvis jeg må, vil jeg vise dig hvor, der står 1000 frø i flå. Og du skal få med dig hjem til din mor, en buket så fin og stor. Vi har danset hele natten lang, snart begynder fuglenes sang. Hvis jeg må, vil jeg kysse din mund, i en lys